En fejl på signalsystemet medfører desværre, at langt de fleste tog i øjeblikket holder stille i Jylland. Jeg kan desværre ikke oplyse om, hvornår fejlen er rettet, vi gerne kan køre tog, men jeg skal nok informere dig, lige så snart jeg ved mere. Go Collective, de har informeret mig om, at der kører togbusser her på strækningen, men jeg kan desværre ikke sige, hvornår togbussen er fremme her på stationen, så jeg skal bede dig om selv lige at holde øje med den. Men der kommer altså en togbus her til stationen, jeg ved bare ikke lige hvornår.